Så er der igen lige om lidt Junkyard Days på Stige. Junkyard Days, hvad er det for en størrelse? Det er en størrelse, som er blevet en størrelse efter slet ikke at have været nogen størrelse, kan man sige. Så det er sådan et eller andet, der er affødt af nogle projekter, jeg startede for 4 år siden med nogle amerikanerbiler og nogle veteranbiler, som kom herud. Og det gjorde jeg jo for at få nogle mennesker herud, og for at der skulle ske noget herud. Junkyard Days, der nu finder sted for 5. år i træk, har en ambition om at skabe byfest og markedsstemning for børnefamilier og seniorer på byens gamle losseplads, der i dag er et attraktivt naturområde mellem kanalen og fjorden. Det er som sagt, det er et skønt område, ikke også? Og når du siger helt herude, så er det stadigvæk kun 3 kilometer fra Odense centrum, ikke også? Så det er jo ikke længere væk, end at det er jo en ny del af Odense by, men det er jo stadigvæk Odense C, ikke også? Og det er et fantastisk område, som sagt. Junkyard Days har i år familieaktiviteter om eftermiddagen, hvor der både er eksotiske køretøjer, minigolf og andre aktiviteter, der selvfølgelig kan fordøjes med grillpølser og fadbamser, imens man overvejer, at man også har lyst til en sejltur med den gamle stigefærge. Færgehans, der sejler før og efter. Koncertprogrammet, der byder på 60'er rock med Les Man. Og tributes til John Fogerty og Kim Larsen. Hvad er sådan dit gode salgsargument for, at man skal tage helt herud til Junkyard Days? Jamen det er simpelthen altså, at hvis man har lyst til at komme ud og prøve at opleve og være til koncerter og hygge med sin familie et andet sted end lige end de steder, vi er vant til inde i Odense, så er det her et rigtig godt bud. Og jeg kan ikke sige andet, at det må være op til den enkelte at prøve at finde herud og tage den oplevelse med hjem. Altså det håber vi, at I alle sammen vil gøre. Der er Junkyard Days i 2018, første gang lørdag den 2. juni, og igen 7. juli og 4. august.